Jamen, velkommen indenfor her i programmet, som hedder Kig Ind. Det er jo programmet, hvor jeg tager pulsen på, hvad er det, I kære ser, I egentlig går og bruger jeres dyrebare fritid? Det kan jo være alt mellem himmel og jord. Altså, der findes jo super mange interesser, som man kan gå og fornøje sig selv med i fritiden. Og derfor sidder du derude og tænker, jamen altså, min fritidshobby, den der ikke rigtig noget fokus på, det kunne jeg da godt tænke mig, der kommer. Jamen, så kan du skrive til mig på jarensnabelag.dk, og ja, så kan det jo være, at du kommer med i programmet her. I dag, ja, der skal vi have fat i noget, hvor man kan sige, at det er noget, der har en del over på banen. Og det er noget, mange mænd, de godt kan lide. Og det er også noget, der skal bruges noget benzin til. Og hvad det er, jeg taler om, ja, det kan vi se på skærmen her. Mit navn er Lasse Nystrøm, og jeg bor op på Lunø i Skive. Og jeg har sådan lidt mærkelig ud af interesse, og det er Vauxhall-biler. Engelske Vauxhall. De hører ind under GM. Søstermærke til Opel. Men i de årgange, jeg beskæftiger mig med Vauxhall biler, så er det der, helt det der, deres eget mærke, altså har intet med Opel. Ja, som I nok kan se, så er det jo veteranbiler, og jeg har jo en mand i studiet i dag, som har faktisk 9 gamle biler, veteranbiler, og jamen altså, det er jo helt vildt, altså, at man har så mange biler. Så velkommen til dig, Lasse Nystrøm. Jo, tak. Du er jo en mand, som elsker biler. Ja, det kan man nok sige. Du kan simpelthen ikke få nok. Du har hele 9 af dem. Mens de fleste, de har måske 1 eller 2. Ja. Jeg har da faktisk flere end 9. Men nå, okay. Det er 9 gamle biler, så prøver vi at køre i til daglig. Ja, okay. Så. Men hvorfor er det, du går så meget op i de her biler? Jamen, det er jo sådan, det er som man anden samler mani, altså. Ja. Hvorfor samler folk frimærke? De fylder jo lidt mere end frimærke, kan man så det sige. Det er det, men det er eneste forskel, tror jeg. Ja. Faktisk. Okay. Fordi så ser man en bil som, den bør jo godt nok have et nyt hjem, den bil der. Mm. Og kommer på hjulene igen, og så får man jo så overtalt konen til, at vi skal absolut have en bil mere. Men kan det være svært nogle gange at få overtalt? Det kan være svært. Og det kan være svært? No. Det bliver sat stopper på indimellem. Altså er det så sådan, at hun skal forkæles lidt først, inden du får lov til man skal, det? Man skal i hvert fald ikke lave nogle dumme ting, hun ikke kan lide, fordi så bliver det lukket. Så er det lukket på kassen? Ja. Okay. Så det er noget med, at hun skal forkæles lidt med blomster og chokolade og sådan noget, lige op til dagen? Nej, der er hun ikke ret møg for, det skal også være den ret bil, vi køber. Okay. Så hun har en bil, hun selv kan lide. Så hun har faktisk rigtig meget, hun skulle have sagt? Ja. Men det tror jeg også, at ellers kan man ikke have den hobby med. Ikke i det omfang. Nej, okay. Men hvad er det for præcis nogle biler, du egentlig har? Jamen, det er jo gamle engelske Vauxhall-biler. Ja. Det er jo sådan, jamen lidt en smal niche, kan man sige. Der er ikke så mange, der har sådan nogle? Nej, altså klubben er jo, som jeg nu er formand for, der er cirka 150 medlemmer. Nå. Over hele landet, og vi har også nogle få medlemmer i Norge og i Sverige og Grønland, tror jeg for så vidt også. Og jeg tror, vi har nok 500 biler sammen, fordi det er mange, der har mange biler. Ja. Alle er jo nok ikke kørbare. Nej. Jeg har så et lidt mindre antal. Der er nogen i klubben, der har betydeligt flere biler. Jamen, hvor mange taler vi om der, hvis det er nogen af dem, der har flest? Jamen, der er et par brødre på Sjælland, de har i hvert fald 50. Hold da, 50 biler. Ja. Og kun et mærke, hvor det er Vauxhall. Hold da. Så. Ja, det er jo lidt vildt. Ja. Men altså i den her klub, ikke? Altså i jer 150. Ja. Er det sådan, der udkommer klubblade til? Eller hvad? Det laver min kone blandt andet. Ja. Hun er jo knalddygtig til at lave det på computer. Men står hun alene for klubbladene selv, eller har hun andre også? Nej, min kones søn er også med redaktør, så det er 2. Okay. Og så håber man jo lidt på til hver gang, at der skal komme noget materiale fra medlemmerne i klubben. Ja, og det kan måske være lidt op ad bakke nogle gange. Det kan være op ad bakke. Det tror jeg er fælles for alle sådan nogle foreninger der. Så det vil sige, i princippet kunne hun egentlig stoppe alt det i bladet, hun næsten selv ville, hvis det var det, hun ønskede, fordi der er ikke så mange, der sender noget ind. Nogle gange så ligner det mere lunønyt end klub. Men altså, vi kan jo kun forholde os til det, vi selv laver. Ja, det er klart. Hvis så ikke medlemmerne kommer med input i, så bliver det jo meget, der vi går og laver.
Men hvad gør I så for at få input, eller hvad, lidt mere input fra medlemmerne? Kan I gøre noget for det, eller er det bare sådan lidt... Vi har jo et par gange om året, vi har med masse fra Fredericia. Og der har vi også noget ligesom indslag fra i bladet, og vi har en klubtræf hver år, hver sommer. Ja. Og det er jo også meget med billeder og sådan. Ja. Så det nye klubblad, det er faktisk et stort artikel fra en af medlemmerne på 6-7 sider i. Okay. Men hvor tit udkommer de her klubblade om året? Det kommer så? 4 gange om året. 4 gange om året? Ja. Sådan lige en gang i kvartalet, der, ja. Ja, ja. Ja. Så tænker jeg lidt på, altså med sådan noget med sådan reservedel. Altså man tænker på, sådan nogle veteranbiler, der må være svært at finde de her reservedele. Det er det også. Det er det også. Ja, altså, når det nu er sådan et skal man sige, specielt mærke, som man vokser, og det vokser ikke på træer. Nej, det gør det nok ikke. Det gør det ikke. Det er ikke som at have en Morris 1000 eller en Folkevogn. Der kan man jo købe det hele nyt i dag. Okay, ja. En Ford Model T, der kan man også få det meste nyt. Ja. Altså, vi skal over i England, og men fordelen i dag, det er jo, at vi har eBay. Mm. Vi har jo hele verden at handle på. Ja, det er rigtigt. Hjemme i stuen, ikke? Jo. Og mekaniske dele, motor og gear og bagtøj og sådan, og bremser, det findes der rigeligt af. Nå, okay. Det er knivet mere med karosseristumper. Det skal man altså lave selv. Nå, det skal man simpelthen se i gang, når pladearbejde. Det skal man klippe og bokke og banke på selv. Men motordeler, det er ikke noget problem. Også til sådan en fornuftig penge? Ja. Englænderne er lidt i den dyre ende, men jeg mener, man kan, hvis man leder nok, så kan du finde det. Okay. For du kan også finde i Norge, Sverige, Holland, Schweiz, ja. Grækenland er mange Vauxhall-biler. Så, okay. Så det er der er håb forud for at finde det, man mangler? Ja, og vi har jo også et netværk inden klubben. Mm-hmm. Jeg har jo selv en del stumper. Så I handler lidt indbyds med hinanden også? Ja. Og man vil jo helst, det er ikke en regel, men man vil helst, at når man skal sælge nogle af sine dybere stumper, at de er medlem i klubben, det gør det lidt enklere. Ja, ja. Jeg tror, de fleste har sådan, at hvis de skal sælge nogle af de stumper, de har, så skal man helst være medlem i klubben. Ja, fordi så kan man jo også ligesom se, at det går videre, og man måske selv kan se det en dag også, hvis man møder nogen, der har deres bil med og sådan noget. Ja, lige. Vi skal lige se en af de her klip, som du har nemlig lige været ude med dit kamera, og vi skal lige se, hvad det er, du får filmet her, og det kommer her. Den bil, vi har her, det er en Vauxhall Victor fra 61, en Victor F. Det er den første generation af Vauxhall Victor. Den første model af den kom 1957, og den blev vægt 61, ligesom den er. Bil nummer 2, det er efterfølgeren, F-modellen kom, så FB. Det er nu en sportmodel af FB, jeg har her. En uhyggelig sjælden bil. Formentlig den eneste, der kører her i Danmark. Lige nu i hvert fald på nummerbladet. Vi kan kigge under hjelmen. Den har så en sportmotor, den har meget udstyr for en bil fra 1962. Den har 85 heste, aluminium top, dobbelt karburator, skive, bremser, vakuumforstærker. Det var en meget dyr en, når den var ny. Så, og den kan stadigvæk rende stærkt, hvis det er det, man vil. Så det er en rigtig fin bil, og den er rigtig god stand. Den har kørt 110.000 fra ny af. Jeg har haft den i 10 år cirka. Og nummerpladen, vi har købt, det er jo historisk nummerplade. Skivenummer. 34 i starten af, det kunne vi ikke gøre så meget ved. Men vi kunne påvirke de sidste tre cifre. Dem har vi fået til 490. Og det er nemlig modelnavnet. Den hedder Victor VX94. Så det er meget passeligt. Nummer 3. Det er den bil, vi startede med for mange, mange år siden. Det er en Vauxhall Victor FB fra 62. Og den har vi kørt hele Europa rundt med. I flere omgange faktisk.
meget tilfældig i gamle bil. Når alt andet det strækker, så kan vi bare sætte os i og køre i den. Det er aldrig noget galt med den. Mekanisk den. Tip top. Ja, det er jo fascinerende at se så mange gamle biler samlet på et sted. Og Lasse, du har jo også en af dine gode venner, Hans Leigård. Han er jo også, ja, han er både mekaniker, men han elsker jo også det her med gamle biler. Og der er nummer, I tager tit ud og ser på biler sammen, ikke? Jo. Ja? Han har jo hang til Østbiler, og der har jeg faktisk også lidt selv. Ja? Jeg har kørt til daglig som nummer to bil. Der har jeg jo en Lada at køre i. Ja. Og så har jeg også en lille Trabant, en gammel Trabant. Så jeg er lidt til det der Østbiler, så der, ja, ja, det har vi jo en fælles interesse. Ja, det er noget med, han er helt vild med det der med Trabant. Ja, fuldstændig med Trabant og Lada. Og ja. Han har jo en hel samling med Østbiler. Ja, han har så, mange biler. Ja, det har og det er fine biler. Ja, det må man sige. Det må man og sige. Jeg har jo også sådan en del overholdt, ligesom professionelt på Malada-biler også. Mm. Så jeg har lidt hang til de der Østbiler, ja, ja. Jeg er nødt til at indrømme. Hey, så lige ud og kigge på hans biler en gang imellem, og lige gå hele sammenhængen igennem. Ja, ja. Jeg ved ikke, han har jo godt nok mange. Vi har jo haft nogle besøg, der er nogle klubber og sådan noget, så har vi jo fået slæbt det hele ud og vasket, spoler lidt vand på det, ja. Sådan, så det bliver rent og pænt. Han har jo nogle gode faciliteter, det har. Ja, det har han, ja, helt sikkert. Og så har han jo også, han har jo en Vauxhall, så han kan være med, når vi har Vauxhall-træffer, så det kører lidt ind i hinanden, der det er. Ja. Så I er måske lige på det punkt, så er I altid til træf sammen lige med den type bil der? Ja, hvis det passer sådan, så tager jeg også med på træf eller sådan noget. Altså, det gør jeg. Ja, okay. Fast Vauxhall er jo min husærlige. Men er det så sådan, at når du skal ud og kigge på en anden bil, du måske tænker på, den kunne du godt lige købe? Ja. Den kunne du godt tænke dig at købe? Ja. Er det så sådan, Hans, han kommer med hver gang? Ja, næsten. Næsten? Ja, det må jeg sige. Ja. Og jeg tager også tit med, når han skal have en. Ja. Når han har fundet noget, han absolut ikke kan leve uden. Ja. Ja, det er rigtigt, ja. Ja. Tilbage i 2003. Der var I til et træf, og det var noget specielt træf. Det var ikke bare sådan helt almindeligt. Det var noget med, hvor alting det blev betalt. Ja, det var altså Vauxhall. Ja. Firmaet Vauxhall fyldt 100 år. Ja. Det var 100 år fra... altså selve firmaet Vauxhall er ældre end 100 år, betydeligt. Men det var 100 år for deres første bil. Okay. Ja. Og det her Vauxhall og GM, de har så inviteret 50 biler fra rundt om i verden. Mm. Man havde sågar fået biler fra Australien med, som var undervejs en måned på skib op til England. Og så var vi to biler fra Danmark, der blev også inviteret. Og det lå sådan lidt uden for ferietid, men jeg kørte bus og taxa på det tidspunkt. Og så var jeg til min vormand og sagde, at jeg skal altså have fri 3 uger der, fordi, og hvis jeg ikke kan få det, så er jeg nødt til at sige op, for jeg skal med på den tur, så jeg må finde et andet arbejde, når jeg kommer med hjem. Hvad sagde han til det? Han sagde, jamen selvfølgelig skal du tage med på det, det må vi løse. Ja, ja. Så Lone og jeg, vi tog afsted sammen med et andet par, og vi har snakket, det var dengang, vi kunne sejle fra Esbjerg, vi har snakket med færdselskabet der, så de sponsorerer turen også. Vi skulle bare have en dekal på bagklappen, der stod DFDS på. Hold da. Og så fik vi det betalt, og så skulle vi møde ind på midt inde i London, ved Vauxhall Bridge i nærheden, den 28. april, kan jeg huske. Ja. Og så blev bilerne parkeret der, og så startede rallyt dagen efter. No. Og det gik så hele vejen rundt i England. Vi kørte stik vestpå ud til kysten, og så nordop, helt op i Skotland, og så over til østkysten og så ned. Men var det nemt at holde bilerne samlet, når man er så mange? Alle kørte efter var sin roadbook med vejinstruktioner. Vi har en roadbook, som var tyk som en bibel næsten. Hold da. Der var eneste vejskilt, som vi skulle kigge på, de var med i den bog der, og kilometer og miles. Ja. Så det, vi skulle selv klare os, når vi startede om morgenen. Okay, okay.
Og så hver dag ved middagstid, der kom vi ind i en eller anden stor engelsk by, der så borgmesteren tog imod os, og BBC, de var med sådan en sendervogn rundt hele i 2,5 uger. Der har brugt nogle penge på det der. Det kostede så de 26 millioner danske kroner deres fødselsdag. Hold da op. Ja. Og vi kørte så hele den tur rundt, og så blev det afsluttet i Luton, da den første fabrik lå, og stadigvæk ligger den der i dag. Og der skulle vi så afslutte med sådan en kæmpe, kæmpe familiefest. Så alle ansatte på Vauxhall-koncernen i hele England, de var inviteret med familie. Alt betalt? Mad og drik, det hele var betalt. Det er jo helt paradis, hva'? Og så gik det et par dage, så efter det, så var det en gallemiddag på Grosvenor House i London for 1000 personer. Og der skulle vi altså have smoking, og damerne skulle have lang kjole, så jeg var nødt til ud til sådan et firma og lege en smoking. Jeg har aldrig haft sådan noget pænt tøj. Altså, jeg kan godt høre, at det har været en kæmpe oplevelse for dig. Det har. Det er sådan noget, man aldrig nogensinde glemmer. Ej, det er once in a lifetime. Ja, ja. Så det er ikke noget, du satser på, at det kommer til sådan lige at ske igen? Nej, men det har jo fået nogle konsekvenser. No. Vi er jo cirka 150 mennesker, som mødes en gang om året rundt om i Europa. Mm. Og næste år her til foråret, der er det altså Danmark igen, der skal afholde det internationale Vauxhall Bedford-træf. Mm. Og vi har så fra 2003, så har vi bare cirkuleret rundt i de her lande, der deltagerne har været med fra. Ja. Det kniver lidt med Australien, for det er ganske langt og dyrt. Ja, det er det. Men det er de laver et træf, men det kommer nok ikke ret mange af os med. Men alle de andre steder, der mødes vi altså en gang om året. Okay. Og holder sammen på. Ja. Så vi har jo masser med venner rundt om i Europa. Ja. Så det er et godt sted at sådan ligesom at, eller ja, det er en god samlings... Ja, kan man sige. Men det er jo sådan måde, altså måde at gøre det på, når man samles og holder ved hinanden, ikke? Det er det, samlingspunkt. Ja, og det er jo også sådan til daglig, når Lone og vi kører med vores gamle biler. Du kommer altid i snak med folk. Ja, ja. Det er altid nogen, der har haft en bedstefar eller en onkel, eller nogen, der har haft en sådan bil, eller nogen, der ikke kører godt i sådan en. Ja. Og så går jo snakken, du ved. Det er jo det. Så det er herligt. Vi skal lige se et klip, hvor du er inde på et værksted, tror jeg. Hvor du lige viser lidt rundt der. Ja, det er nok mit reservedelslager. Reservedelslager, det var det. Og et af dem. Det kommer i hvert fald her. Så har vi kommet op på reservedelslageret. Det er jo så en vigtig del af det med de gamle biler. Det er jo, at man har en del reservedeler. Og man køber, og man bytter sig til dele og finder. Det gælder så nogen, der måske arbejder noget i andre bilmærke. Og så kan det jo så være nogle Vauxhall-deler, de har fået med af en tilfældighed, og dem kan man så bytte eller købe, og nogle gange finder man noget i England på annoncer og sådan nogle ting. Så det er nyt og blandet i en vild forvirring. Men når man har det ligget sådan her, så ved jeg sådan cirka, hvad vi har. Oliefelt, bremsestumper, karosseridel og mange ting. En hel hylde med oliefelt heroppe. Så det er et must, faktisk. Og man har alligevel altid for lidt dele. Man synes, man har meget. Det er kun en lille del her, jeg har. Jeg har meget mere ligge rundt, men det så skal man nu købe alligevel, fordi at det er ikke den ret stump, du har. En tur i reservedelslageret. Og I er jo også til nogle andre træf. Selvfølgelig her i Danmark og så videre. Hvad er det for nogle træf, I tager til? Jamen, i dag er det jo træffer hele tiden. Mm. Det er jo hver aften i ugen, hvis du vil. Okay. Ja.
Der er i Hobro, og der er i Skive, og der er i Ry, og der er i Kalø, og jamen... Du men så er det jo heller ikke rigtig nogen undskyldning for, at man ikke kommer til det. Nej, man er nødt til at sortere og kigge på, hvor mange penge man har til benzin, og så må man regne ud, hvor langt væk vi skal, og sådan har været selvfølgelig store indflydelse på. Men hvor ofte er det ud til træf, sådan i løbet af et års tid? Tid en aften i ugen i hvert fald. Okay. Så vælger jeg lidt, om man skal til Bjerringbro, eller vi skal til Kalø. Eller... Kan der blive ved med noget at snakke om, altså, når det er så tit? Ja, det kan jeg. Nå? Altid. Okay. Om ikke andet kan man snakke om, hvor vi snakkede om sidste gang, vi var afsted. Så Jo, biler, det kan du snakke om. Der er altid uendelighed. Der er altid nogle løse ender. Og fordelen er jo, at det har ingenting at sige, om du kom i en gammel Trabant, på 26 hestkraft, eller om du kom i en Cadillac med 200 heste. Det er bare det der fælles. Det er bare fællesskabet har du. Ja. Og det er jo nok, tror jeg, jeg ved ikke, jeg har ikke holdt på med så mange andre interesser end det der, men jeg ved i hvert fald, at det fungerer. Det er ikke nogen, der ser ned på nogen, bare for man kommer en lille, gammel, billig bil, eller man kommer en stor, fed, ny en. Det er fællesskabet, der tæller. Ja. Men hvad for nogle arrangementer er det så, I holder nu, når I er til de her træf? Altså, sker der et eller andet løb, eller hvad? Lone og mig, vi arrangerer jo for det første næsten alt i Vokseltræffen. Mm. Og så dannede vi jo en kørgruppe, som vi kalder for krumdapperne oppe i Skive. Mm. Og det er sådan set bare en løs sammenslutning af folk. Vi har vi laver nogle køreprogram, og så får det på tryk, og så sender vi det ud til dem, der har meldt sig til. Det er ikke noget, der koster noget. Nej. Og så mødes vi rundt omkring og kører til på forskellige ting. Mm. Og så arrangerer vi jo et stort træf, en dags træf op på Lunø. Mm. Og det er altid den anden weekend i september. Okay. Og sidst her nu, det er jo ikke ret lang tid siden, der havde vi også held med vejret rigtigt. Så det betyder meget jo. Ja, det betyder... Det gør det. Det er ikke så meget ved at stå og kigge på bilen, og det er regnvejr. Nej, og det var rigtig højsommer, varme og fint. Mm. Og der kom der altså over 700 køretøjer på Lunø. Hold da op, det var mange. Det ligger der omkring hver gang. Og Lunø, det er ikke ret stort sted, så der var jo godt fyldt op. Og så er det jo, jamen jeg tror, der er jo nok et par 3.000 mennesker, der kommer og kigger på os. Hold da op. Så det er næsten ved at vælte hele Lunø. Altså det er nok sjældent, det sker så meget på Lunø, så. Der er ikke noget større, sådan i hele Skive Kommune, tror jeg faktisk. Så. Hold da op. Det er vildt. Ja, det er vildt. Der er også noget, der er vildt, fordi det er jo faktisk, at din kone, hun går faktisk også meget op i det, ikke? Altså hun er også meget ude på ture sammen med dig. Ja, hver gang. Og man kan jo være nogen at sige, at det er mange gange mænd, ikke? Men. Ej, Lone, hun er sådan, der er hun helt fantastisk, det, fordi det kan også være nogle gange, jeg siger, ej, jeg gider ikke rigtig efter. Jo, nu er vi klar til det. Kom igen nu. Nu kører vi. Det er ligefrem hende, der får det med sig. Ja, det kan også ske der. Hold da. Helt sikkert. Ja, det er jo lidt den omvendte. Ja, men ellers skulle det aldrig kunne have taget det omfang. Om hun er jo også gammel kørelærer. Nå. Hernede fra Silkeborg, så hun er da vant til at sætte en bil. Ja, hun er en bil. Hun har været kørelærer i mange, mange år. Ja, så så det er jo der lige det hele, at det klapper, ikke? Ja, det er klart. Det betyder meget, at man har også en fælles interesse, ikke? Hvis hun nu var helt mod biler, så skulle det aldrig gå. Nej, så... Det skulle slet ikke fungere. Nej. Det er også være træls for dig, hvis nogen altid synes, at det var da træls, når du skulle afsted. Ja, men det er også, vi er sådan nogen, som har det sådan også, at de har aldrig konen med. Nej. Jeg synes nu, det er rart, at vi tager både, og nogle gange har vi barnbarn med os på bagsædet, og hunden og kat, holdt jeg på at se, men den er tit hjemme. Okay. Det er sådan et helt familieprojekt, det her, kan man sige. Jamen, det er jo fantastisk. Ja. Vi skal også se en af dine fantastiske klip nu. Nå. På skærmen. Ja. Og det kommer her. Ja, skiltet, der sidder på bagenden her, det er et skilt, vi fik i 2003, når vi deltog i Vauxhalls 100 års fødselsdag. 50 biler blev hentet fra hele verden og kørte veteranbilsløb rundt hele England i 2,5 uger. Det hele betalt. Vi skulle kun have lommepenge. Benzin, mad, hotel, alt var betalt fra Vauxhall. Så det var en oplevelse for livet.
Næste bil er 3. generation af Vauxhall Victor. Den hedder 101 Super. Ja, det er model FC. Det er lidt større end FB. Faktisk en temmelig stor bil. Det var en god familiebil dengang. Man kunne have mange ting med sig, når man var ude og stor bagage i. Den har så også lidt større motor. 100 kubik større. Den har 1600 kubik motor på 69 heste. Så det er sådan set det, man kan sige. Den er meget sjældent i dag, fordi at de rostet voldsomt lige den model. Så der er ikke mange, som har overlevet. De bliver heller ikke solgt i så mange eksemplarer. Ja, endnu et fantastisk klip med de her gamle biler. Og så nu tænker jeg på tiden på biler. Altså, bruger du lang tid på det, sådan generelt? Ej, de er jo sådan set sat i stand en gang. Så, ja. Så det er sådan lidt let at vedligeholde sig, faktisk. Og gamle biler, det er jo så simple i sin konstruktion. Ja, så der er ikke så meget, der går i stykker der. Nej, det er ikke nogen elektronik, der svigter, og det hele er mekanisk. Og det er mere enkelt. Det er mere enkelt. Meget, meget mere enkelt. Jeg ved jo tilfældigvis, at du på et tidspunkt skulle til at købe en gammel bil, og så blev den købt lige for næsen af dig. Men den har du så endelig lykkes dig at få fat i nu. Efter 20 år har jeg så endelig fået den. Der var lige en, der fik fat i den før dig. Ja, Lone og vi kunne ikke bestemme os, om vi skulle købe den eller ej. Nej. Så vi gik på masserne ned i Herning og kiggede. Mm. Så sagde vi, nu går vi en tur og tænker over det hele. Men så havde vi endelig her bestemt, at vi skulle gå tilbage og købe den. Jamen, så var den købt for en snuden på os. Ja. Men nu har du den. Nu har jeg den, det fordi der var en medlem i vores klub, som vi også kendte på det tidspunkt. Ja. Og han fik lidt hjælp med, når den skulle synes, den gamle bil der. Og så sagde jeg det til ham, at hvis du nogensinde påtænker at sælge bilen, så håber jeg, at du tænker på mig og ringer. Ja, og det gjorde og han det gjorde han. Ja. Fordi nu synes han, at han blev for gammel, og han fik den aldrig færdig helt. Nej, nej. Men altså, bilen kører bare, den skal være færdig til foråret. Ja. Så nu har du den i dine hænder, så det var dejligt. Ja. Så tænker jeg lidt på, altså, hvad er det med mænd og biler? Hvorfor er det mænd, de elsker biler? Sådan jeg generelt i Danmark? Jeg har elsket biler, siden jeg var lille dreng. Ja. Er det noget med, at man kan rode i dem, eller ordne dem? Eller ja. Det er sådan lidt mere maskulin, eller hvad? Jeg ved ikke maskulin. Det ved jeg ikke. Men jeg synes, at jeg har altid været frelst. Jeg kender der mange mænd, der slet ikke kan lide biler. Jeg er slet ikke interesseret i det. Okay. Men man hører bare tit det der, det er mænd og biler og kvinder, det er ikke sådan lige men det. Jamen, efterhånden så er der også mange kvinder ud på træffer og har sin egen bil og sådan nogle ting. Det må man sige. Ja. Ved du hvad, nu er tiden jo faktisk ved at være gået her i programmet, så jeg vil jo sige tusind tak, fordi du medvirker i mit program. Og så har vi da i hvert fald lige kommet lidt ind i den her bilverden med veteranbiler den og så videre. Den mystiske verden. Ja, det er jo det. Men tak for det i hvert fald. Jo, tak skal du have. Og til alle jer fantastiske mennesker, du. Jamen altså, måske er der nogen af jer, der skal ud og pusle lidt på jeres gamle bil ude, så den kan skinne. Det kan godt være, at der er nogen af jer, der også har nogle veteranbiler. Men en ting kan i hvert fald sikre jer på jeres skærm i næste uge igen. Samme tid, samme sted, så hold jer mundt og pas nu rigtig godt på hinanden ud. Hej så længe. Nå, det gik da godt. Det gik da vel. Det synes jeg da. Ja. Nu skal du høre, jeg giver jo altid godt råd. Og det er jo sådan nogle råd, som man kan vende rundt og sige, der er i hvert fald ikke andre, der giver de råd her. De er så anderledes, men der er mange, der har meget fornøjelse af dem. Altså jeg synes jo sådan set, at for at lave din bil er sådan lidt speciel, så skal du have med en sådan firkantet på alle bilerne med sådan forskellige farver. Ja. Så det bliver sådan nogle firkantede nogen, kan man sige, farvemæssigt. Og så skal du have monteret sådan en grøn og en gul lampe ind i kabinen på dem alle sammen. Jo, okay. Så du kan også se, når den lyser så hele kabinen op der om aftenen, når du kommer kørende, ikke? Du bliver selvfølgelig også lyst op, så man kan også se, hvem der sidder bag rattet, jo. Ja. Og så, det vil det så godt ud, når du kommer kørende der, så skifter det sådan lidt med den der grønne og gule farve, der skifter sig ind i bilen. Jeg ved ikke, du kan se det for dig. Jo, det skulle da se vældig flot. Det skal du simpelthen have gang i. Det kan være, du kan få Hans til at hjælpe dig, måske. Ja. Han snakker, og han er god. Lamperne, dem har vi. Skal vi ikke lige skål for det? Jo, skål for det.